Så til bølgeaksen, så har vi så meget vind, og det påvirker altså, hvor meget spas vi kan have på hele festivalen. Så vinden og vindmøllerne bestemmer, hvor sjovt vi kan have det. Hvad er vores camps værdier? Dig dernede? Nej. Dig der til venstre? Nej. Knip. Korrekt. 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 Skal vi knippe? Nej. Knip. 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 How to snap back, fix back. Hoppet rundt op til Kygo. Skal vi knip, snap back, fix back, over skæg. Skal vi knip, snap back, fix back, over skæg. Skal vi knip, snap back, fix back. Hoppet rundt op til Kygo, og så skulle jeg have en lidt for lang gåtur ned i G. Skal vi knip, Snap back, fix spike. Lidt for lang gåtur ned i G. Skal vi knip, snap back, fix spike. Over skæg. Skal vi knip, snap back, fix spike. Over skæg. Skal vi knip, snap back, fix spike. Over skæg. Skal vi knip. Jeg har Nike Free på. Nike Free på. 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 Jeg handler dyr, retro. Briller uden brilleglas. Jeg handler dyr, retro. Kan vi knip. Hvad er vores anden værdi? Mål. Sut pik, man! Korrekt.